Og de ser rigtig godt ud dernede i henholdsvis sort, orange og rød farve. Du er fuldstændig ret. Bortset fra det her jo ikke er anden runde, det er stadig kun første runde. Jeg synes, jeg genså nogen. Jeg har simpelthen stået her for mange søndage. Jeg har genset for mange. Og det er jo det her. Det her, det er jo rent faktisk finalen af finalen. Det her er jo ikke tilfældigt, at det går så hurtigt. Alle dem, der kører nu, har jo kvalificeret sig til at få lov til at være med i dag. Det betyder ikke, at hvis man ikke har været med, at man ikke må få lov at køre. For lige så snart vores rigtige finale her er færdig, så er der altså åben, og så får man lov til at køre, selvom man ikke har meldt sig til at være med i dag. Så bare hold jer til, så skal I nok få lov til at prøve, hvis I tør. Lige præcis. Nå, her er det altså to seje gutter. Giv kæmpe stor hånd til Team Flæskesvær! Ja. Og hvad hedder du? Hej William. Og hvad hedder du? Og du hedder Alex. Har I set de andre, der har kørt indtil videre? Hvordan synes du, de har klaret det? Okay. Hvordan tror du, I kan gøre det bedre, eller hvad? Ja. Hvorfor tror du det? Fordi vi er ret høje, og vi har trænet meget. Hvor har I trænet hen? Selvfølgelig. Hvor dumt har jeg lige lov at være? Hvor skal man ellers træne? Og ved I hvad, nu skal vi se, om den træning, den så har været så god, at I kan køre hurtigt i dag. Og der bliver det altså allerede bevist, hvordan at I har det, fordi du stikker ligesom man bruger. Så sejt ud. Det må du godt gøre nu. Hey, jeg skal lade mig fordi nu tror jeg, det kommer til at gå så hurtigt, at vi virkelig skal holde rigtig skarpt øje. Så husk brillerne og vær klar, vi tæller ned alle sammen, og det gør vi fra 3, 2, 1, go! Flæskesvær! Og så er Team Flæskesvær så ude på ringen, og de er klar til at give den gas på ringen for at sætte god tid. Og jeg var lidt for hurtigt lige før, der er selvfølgelig stadigvæk chance for at sætte tid. Alle har ikke været igennem nu. Her er der altså Team Flæskesvær, der kommer op ad langsiden. Publikums hyldes til ingen anden tag. Jeg kan høre det derude. Det er fuldstændig vanvittigt. Vi kører hårdt rundt i svinget her ved Flæskesværs Chikanen. Og her kører de altså ned forbi Monster på langsiden. Og lige om lidt, mit damer, så går de over vores tegn. Det gør de der. Ja.